Fuck, der var tre der, mand! Hvorfor løb jeg derind? Sådan. Che polo venino. Sarei sa. Yeah, man. Smoke. Got him. Into higher end. I'm bringing the hostages out. Escorting hostages. Let's go. Vi har en aktiv shooter. En tilbage. Nej! Sådan! Jeg har den lejlig ud. Det kan sgu da ikke passe. Grenade!
Sådan. Igen. Most value player, eller hvad? Ja. Ja, det er jeg. Smart, pew-pew! Sådan. Jeg er død. Jeg tror ikke... Åh, satan da. Vi går mindre på buren. Møgen. Hey, vi skal på dig til at snakke med en bog, som en dreng. Hold nu kæft. Det er det. Det er det. Skal hun hedde Rita? Ja. Det er det, man kalder a troll, er det ikke? Jo. Tror jeg. Ja, jeg tror det er. Kæft, der er blod inde i rummet her nu, mand. Ja. Haha. Der er gidsel. Gidsel, gassel, gussel. Taking a geisel. Taking a geisel right now. You have taken a geisel. Yes. Skal vi ikke bare løbe foran, eller hvad? Det var nede ved gæster. Ja. Behind you. Hostage has been rescued. Counter-terrorists win. Det var bare lige nok, jeg valgte det våben her.
For helvede! Der er ikke nogen af dem. Sådan. Good job, everyone.